Og velkommen. Hej og velkommen til. Jeg skal dreje mit kamera en lille smule. Ellers så er I for langt væk her fra min kant. Så skal vi se, hvordan det ser ud nu. Sådan, det er bedre. Ellers så skal jeg kravle helt op på bordet, det duer ikke. Hej og velkommen til, og tak fordi at I endnu en gang vil kigge med. Nu er vi jo egentlig færdige med den her julekalender. Og så tænker jeg, at der er nok nogen, der sådan vil spørge mig på et eller andet tidspunkt, jamen, hvordan opbevarer du de her ting osv. Og for mig, så synes jeg faktisk, det er rart at vide lidt, at det her det er fra en julekalender. Og jeg har faktisk også lovet inde i den gruppe, der hedder Os med Marianne Design Julekalenderen, at hvis jeg laver nogle opslag, som ikke er julet, så kan jeg dele dem, så længe gruppen derovre er åben. Og derfor så har jeg lidt brug for at kunne huske mig selv på, hvor tingene er fra. Men jeg gemmer jo ikke mine ting sådan på traditionel vis, som mange andre på, hvad hedder det, magnetplader. Og i bøger, hvor man putter sine stempler i og sådan noget. Det har jeg gjort, der har jeg været, og jeg synes ikke, det fungerede super godt for mig. Så derfor så har jeg valgt at have mine ting på en lidt anden måde. Og jeg bruger de her lynlåsposer, og jeg bruger dem rigtig meget. Men det, som man kan sige, jeg gør, det er, at jeg skiller tingene ad. Så hvis vi nu starter med lige at lægge alle de her ting op. Jeg har lavet en håndskrevet side, hvor at jeg har skrevet ned, hvad er der i hver af de her numre. Så jeg behøver nødvendigvis ikke at gemme numrene. Men vi skal have fundet ud af, hvad er det nu, vi har fået, og hvad er det, der skal gemmes i lynlåsposer. Og under hvilket tema tænker jeg, at jeg gemmer de her ting. Og I har måske jeres egen måde at gøre det på. Så det her det er egentlig også bare ting som inspiration. Og så ligesom også for at se, hvad gør jeg med det her. Nu har jeg jo gået og sagt, at det er en fantastisk kalender. Hvad sker der så nu? Fordi vi skulle også gerne bruge de her ting til noget fremadrettet. Så selvfølgelig er det lidt omsonst, at jeg har siddet og puttet det i små poser, og nu skal jeg sidde og tage det hele ud. Men det er simpelthen også for, at vi sådan undervejs kan holde lidt øje med, hvor hører tingene til, og hvis der var spørgsmål til noget specifikt, så kunne jeg bedre finde det frem og sådan noget. Så det her, det er sådan lidt at gå tilbage til start og sige, hvad har vi egentlig? Og så min oversigt, den fortæller mig, hvilken periode hører det fra, eller hvilken dato hører det fra. Og jeg kunne selvfølgelig bare lægge de her datosider ved siden af. Men lige nu, så er det lidt vigtigere for mig at finde ud af, hvad er det, jeg har. Og få delt det op i nogle temaer og få fjernet det, som ikke er dies og stempler. Fordi det har jeg simpelthen på en anden måde. Og det kommer jeg også til at se, hvordan jeg har det, fordi nogle af de her ting kan sagtens ligges derhen, hvor jeg ellers har noget. Så det er simpelthen bare lige at pakke ud her og få et overblik over, hvad var det så, der var i de her pakker. Nu får vi lov til at se det hele på en gang. Så kan jeg så også fortælle, nu vi er færdige. Det var faktisk muligt inde på YouTube og gå ind og skrive Marianne Design Adventskalender 2021. Og så er der faktisk ret mange, der har siddet og lavet sådan en hack, tror jeg, de kalder det, hvor de simpelthen sidder og åbner hele kalenderen for at finde ud af, hvad var der i den. Så det kunne man også have gjort, hvis man ville det.
Og det fandt jeg ud af, fordi jeg simpelthen havde brug for lige at få afklaret et par ting, fordi jeg havde faktisk et par af mine ting, som ikke var under lågen. Altså da jeg åbnede lågen, så var lågen tom. Og så blev jeg ligesom nødt til at finde ud af, hvilken dag hører det her egentlig til. Så på den måde fandt jeg ud af, at der faktisk var det her sted. Når man nu sidder med det her, så er der også nogle ting, man skal overveje. Man skal jo overveje, om man vil gemme alt det her. Altså, er der noget, hvor jeg tænker, det skal jeg ikke gemme. Det skal jeg også tage stilling til, og der kan jo være mange ting, der ligesom afgør, om man vil gemme det her eller ej. Og det kunne for eksempel være, hvis der er noget, man har meget af, så er der jo ligesom ingen grund til, at man gemmer det. Nu gemmer jeg den her seddel sammen med den her dice. Nej, det gør jeg ikke. Jeg ligger lige dejen, og så gemmer jeg de her to herover. Det er bare, så jeg kan huske, hvad de hed, fordi det kan jeg godt finde på at glemme igen. Så lige nu går det bare ud på lige at få pakket ud og skabe mig et overblik over, hvad er det. Og det har jeg så gjort lige om lidt. Det næste, jeg så skal finde ud af, det er jo så, hvordan vil jeg gerne opbevare det her. Og der kan man jo have tanker og idéer i forvejen, eller også så er man helt blank og siger, at jeg vil ikke ane, hvad jeg skulle gøre ved det. Og det jeg ligesom gør, det er, at allerførst så skal jeg jo beslutte, om jeg vil gemme ting. Men jeg tænker, at der er noget, jeg kan fjerne fra det her bord, fordi de her hjerter, som der var, det hedder charms. Jeg kan gemme dem på to forskellige måder i min verden. Det her, det er et hjerte. Så hvis jeg tænker, at jeg vil bruge denne her, fordi den er et hjerte, så skal jeg gemme den der, hvor jeg har noget, der hedder hjerter, eller kærlighed, eller bryllup, eller hvad der nu par i nærheden af noget med hjerter. Nu der står der så made with love, og derfor kan jeg også godt bruge den til ligesom at markere en særlig gave. Det behøver ikke være noget med kærlighed at gøre. Så derfor så vil jeg gemme det i det, jeg har, der hedder charms. Så jeg går lige op, og så finder jeg min æske her med charms. Blam, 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 blam. Der. Og jeg gemmer jo i de her artbind-kasser. Og jeg har en, der hedder charms. Og det er alle mulige forskellige. Jeg har købt nogle billige poser med alle mulige blandede charms i her. Og der tænker jeg, der ryger de her bare op i. Det er ikke nogen, jeg tænker, jeg kommer til at skal bruge samlet på et projekt. Derfor så ryger de bare ned i den her kasse. Og det her, det er bare artbind fotokasser, som man kan købe alle vegne i kreative skrapbutikker. Og de hedder artbind fotokasse, og hvad er de hedder? Essentials eller sådan et eller andet, tror jeg. Artbind. Og de koster fra 25 til et par 30 kroner for en kasse. Så det var den første, væk med den. Så har jeg de her bjæller. Dem bruger jeg kun i forbindelse med jul. Så dem kan jeg også fjerne. Og der har jeg en anden kasse. Skal jeg lige se, hvem der har lavet den. Ups, jeg skal lige kunne lukke låget her. Det er en We Are Memory Keepers. De har en kasse, hvor der er 2, 4, 6, 8, der er 16 af de her æsker i, og de har to i hver farve, og så er det lidt ligesom sådan i forskellige farver. Og jeg har alle mine juleudskæringer og ting, jeg bruger kun til jul, som jeg kan pakke væk, så det ikke står og fylder, når det ikke er juleprojekter. Og der har jeg faktisk en, der hedder bjæller. For når jeg ser gode tilbud på bjæller, så køber jeg bjæller og klokker og alt muligt andet. Så de ryger også bare heroppe i. Og så har jeg dem, når jeg skal lave projekter, hvor jeg skal bruge klokker eller bjæller. Den her indeholder så kun bjæller. Og jeg kan lige tage den frem igen. Og så kan jeg lige tage en. De har næsten samme størrelse. Man må endelig ikke tro, man kan købe kufferten. Og så kan man sætte de her kasser i. Fordi forskellen er, at selve basiskassen er nogenlunde lige stor. De her har nogle indhak, og derfor går den her ikke lige så godt i. Men det, der ødelægger det hele, det kan I se her, det er hængslerne på artbindkassen. Og skal man købe nogle kasser, man skal bruge rigtig meget, så artbind har den bedste lukning
frem for denne her. Den her, den har sådan en lille lukning op på sådan en lille tab, der sidder her. Skal jeg lige komme op i lyset, så I kan se, om I kan se det. Det kan I ikke. Der sidder sådan en lille tab herinde. Jeg kan gøre sådan her, så kan I se den. Den sidder der. Og låget har et hul i den, der lukker, så den skal uden om tappen her, for den lukker. Så den er ikke lige så stabil som en artbindkasse. Men de er ganske... De er ganske udmærket til de ting, jeg har, der er jul. Det er ikke min juledejs, men det er til udskåret juleting og tags, der er gjort klar, men ikke færdig og sådan noget. Det næste, jeg så gør, det er, at jeg deler typisk mine ting op i dejs og stempler. Men så er det jo, at her har vi nogen, hvor der både er stempler og dej. Og derfor så... er det nogle gange lidt svært, hvor man vil lægge det henne. Og så skal jeg tænke lidt, den her deje, kommer jeg til at bruge den, uden at jeg har julemanden med? Nej, det gør jeg ikke. Så det her, det er gemt i min stempelkasse. Hvis vi så tager denne her. Her der er et bladstempel og en deje. Kan jeg bruge den her deje uden mit stempel? Ja, det kan jeg godt. Fordi den viser mig stadigvæk, det er et blad. Så derfor vil den ligge over i stempel. Så er der også denne her. En fugl og en fugl. Kommer jeg til at bruge denne her fugl uden at have stemplet? Det tror jeg ikke. For så tydeligt er det ikke, at det er en fugl. Så derfor så er det her over på stempelsiden. Hej, jeg er live, Søren. Ja. Jeg skulle lige informere den bedre halvdel, der kom hjem meget før tid i dag. Luksus. Så derfor er det her stempler for mig, og det her over, det er det, der er dejs. Nu går jeg lige om bagved, det kommer jeg til at gøre nogle gange her i dag, eller imens vi laver det her, men jeg går lige om bagved. Nu kan vi tage den og den. Jeg har så nogle andre kasser, som man desværre ikke kan købe herhjemme. De her, de er købt igennem... AliExpress, og de kommer fra Holland, så der kommer ikke 12 på. I starten købte jeg kun en af gangen, fordi der var de der 12-regler, der sagde, at hvis man købte for under 80, så slap man for 12 uanset hvad. Men nu er det blevet lavet sådan, at der er nogle lande, og det vil sige EU-lande, kommer der ikke 12 fra, og derfor så kommer der ikke 12 fra Holland. Så nu køber jeg typisk to af gangen, når jeg køber dem. Det er en æske, der har lidt det samme princip, som dem, jeg viste med farver på for Artbind. De åbnes ved hjælp af, at man klikker ned her, og alle sammen er altså ikke super gode. Men det gode ved dem her, det er, at de er oppe i en størrelse, der faktisk er dobbelt så stor som fotokasserne. Og det betyder, at de fleste af mine deje kan være her i, og de fleste af mine stempelsæt kan være her i. Og ellers så må jeg manipulere lidt med indpakningen, så det kan være her. Og der har jeg så lavet to systemer. Jeg har lavet nogle bakker, jeg ligesom putter ned i de her kasser. Skåret til rundt om mine åbne lukkefunktioner her, fordi der er lidt plastik der. Nej, hvor jeg hæs. Det er bare sådan rart at have åben her, synes jeg. Det gør det lidt nemmere, når jeg skal lukke dem. Og så hernede har jeg de forskellige dies lagt i poser. Og min drøm var egentlig, at de bare skulle ligge løst. Men når man har samlesæt som det her, så kan de ikke bare ligge løst, så bliver jeg nødt til at holde det samlet. Men denne her, den har jeg så navngivet lige i den her kasse. Den hedder jul, sne, dej. Det vil sige alt, hvad der er noget med sne, vinter, det kommer i her. Selvom den hedder jul, men det er fordi, jeg har et tema, der hedder jul, og så står de på min hylde under jul. Men jeg ved, at hvis jeg skal bruge noget med sne, så skal jeg i jul. Det har jeg ikke andre steder. Skal jeg bruge noget vinter, så går jeg i jul og ikke andre steder. Hvis det så var rene stempler, jeg har, og det vil sige denne her kategori, inklusiv dig, så ligger de i en æske, hvor jeg har lavet et gult omslag, og sådan her. Og så her hedder de bare julstempler. Der kunne jeg godt give dem noget mere kategori og sige, det er snemand eller andet. Men indtil videre har jeg bare lavet julstempler, og jeg har tre af dem. Så det, der hedder jul, vil jo ryge herned. Hvis jeg havde en, der hed
sne og stempler, så ville den her ryge hernede i. Nu vil den ryge alligevel, fordi det er noget jul, og det er stempler. Men der kan også være nogle temaer, hvor jeg har så lidt af begge dele. Så laver jeg faktisk en rød, fordi det røde af dejs er det primære for mig. Og så sætter jeg sådan en halv gul stribe på begge sider, så jeg kan se, at der også er noget stempel i. Det gør jeg ikke, når jeg putter en dej ned i en stempelkasse. Det var bare sådan en lille info om det. Men jeg skal jo kigge på de her ting, og så skal jeg ligesom finde ud af, hvad skal jeg gemme? Jamen, jeg skal gemme min snemand. Jeg skal gemme min snefnug. Og for mig, så det her, det er vinter, det er jul. Så de her hænger egentlig sammen. Nu kan jeg jo så beslutte, om jeg vil have det hele sammen i én, eller om jeg vil lave en kategori, der hedder snefnug, og en snemand for sig selv. Så det vil jeg nok gøre. Det jeg så skal finde ud af i forhold til det her, det er, hvor stor en opbevaring kan jeg have. Jamen snemanden, han skal tilbage i sådan en pose her. Men de her, det bliver nok lidt svært at have dem. Så jeg må lige finde en pose, der er lidt større. Så jeg går lige over, jeg har dem i flere forskellige størrelser, så vi tager lige lidt frem her, så vi ligesom kan vi rykke det her lidt, så jeg ligesom kan beslutte, hvor stor en pose vil jeg op i her. Så gør jeg altid sådan, at jeg ligger lige det her og siger, jamen det her, det er egentlig, det er fint. Den størrelse passer mig godt. Det næste, jeg så gør, det er, når jeg skal have det her ind og ud af en plastikpose flere gange, så er der chance for, at jeg river hul i min pose. Så derfor så tager jeg mine to plastikdele, lægger dem lige oven på hinanden. Jeg kan også tage stemplet af, for at være helt sikker. Men jeg samler lige de her to, og så tager jeg en eller anden hjørnerunder, og runder lige mine hjørner. Så er jeg sikker på, at jeg ikke river hul i min plastikpose. Og nogle gange så har jeg altså glemt det her, så bær over med mig, hvis I på et tidspunkt ser mig bruge noget, hvor jeg ikke har gjort det. Nu har jeg rundet hjørnerne på den her, så nu er den sikker til at få ned i en pose. Sådan her. Godt. Og denne her, den har jeg bare løst liggende ned i. Det skal vi nok komme til. Det var den her størrelse. Så skal jeg have lavet en baggrund til det her. Og det gør jeg altid i basiskarton, og jeg gør det bare i plain cut. Jeg kunne tage en rest, men nu tager vi bare et helt stykke, fordi jeg skal lave flere pakninger i dag. Så jeg skal jo selvfølgelig have skåret det her ned i en størrelse, der kan være nede i min pose, så det finder jeg lige frem ved at lige at lave sådan et hurtigt mål. Og det skal selvfølgelig være lidt mindre, så det bliver cirka her. Jeg er ikke så nøjeregnende med det her, bare den kan komme ned i posen, og den skal ikke være for stram. Så skal jeg også have min højde. Den tager vi sådan cirka, skal jeg lige ramme der. Og så har jeg jo så et mål, så kan jeg jo lige skære et par mere her af denne her, så længe der er karton nok. Så jeg fik to ud af den, så den gemmer vi lige. Sådan og sådan. Og væk med min rest her. Vi koncentrerer os lige om denne her. Det vil sige, nu har jeg en snemand. Jeg har en dej. Sådan. Så vil jeg gerne ligesom have noteret ned, hvor hører denne her til. Og der bliver jeg så lige nødt til at finde mit ark her. Hurtigt skrevet ark. Og så finder jeg snemand, dej og stempel. Det var nummer 4. Så vil jeg jo så gerne noget andet også. Og jeg skal lige finde, fordi jeg ved, jeg havde et par ekstra snemand. Så jeg tager lige en snemand, jeg havde lavet forvejen. Den ene er lidt kønnere end den anden, så den, der er den grimmeste, det er den, jeg putter her som mit eksempel. Så vælger jeg at sætte sådan en Marianne. Jeg har simpelthen gået ind på nettet, fundet det her billede af Marianne julekalenderen, printet det ud i to størrelser, skrevet 2021 på mit billede. Skal jeg prøve at tage dem op i højden? Sådan. Så der står 2021 oppe i hjørnet. Det er bare printet ud på almindelig kopipapir. Og så skal jeg simpelthen nu have bygget den her, jeg putter ned i min lomme. Nu tager jeg noget rullelim. Det er bare sådan noget kontornåd. Det er ganske udmærket til de fleste projekter. Og
nu gør de den forkerte. Jeg behøver ikke putte så meget lim på, som jeg gør her. Eller klister på. Men jeg sætter simpelthen den her på, for ligesom at få sagt til mig selv, at det her, det er fra Marianne julekalenderen, og det er fra 21. Så putter vi lige lim på ham her, putter ham på. Men udover det, så kan der jo være nogen, der spørger, fordi de har den selv. Eller også, så synes jeg bare, det er lidt sjovt at vide. Skal jeg lige den her til at hæfte. Sådan. Det gør den så ikke alligevel. Jeg glemte lidt lim heroppe i hjørnet. Det er heller ikke så vigtigt, at det her sidder super godt fast, vil jeg så sige. Så finder jeg et nummer 4. Jeg har lavet sådan nogle små numre. Jeg har også nogle klisterark, så jeg kunne også sætte klisternummer på, hvis det var det. Det er ikke noget, jeg bruger så meget, så dem skal jeg også huske at bruge. Men jeg sætter simpelthen et 4-tal på den her. Så ved jeg nu, at det her, det var nummer 4 i julekalenderen fra 2021. Og så ryger den her ned i min pose. Mit stempel og min deje. Og jeg vender dejen, sådan så skæretingen vender ind mod pappet. Det er faktisk det bedste. Og så har jeg nu en lille pakke, sådan her, som er klar til at blive arkiveret. Og jeg kan finde den igen, hvis jeg skal lave et projekt, hvor den her julemand skal bruges. Eller undskyld, snemand skal bruges. Jeg gør det samme på den næste her. Åh, vi skal lige måle. Den er 7, lidt mindre end 7. Sådan. Og I spørger jo bare, hvis der er noget, I vil spørge om. Og hej, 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 hej. Og mere hej til jer alle sammen. Travlt optaget med at lege her, så jeg har slet ikke helt pænt på jer alle sammen. Så hej og velkommen til. Og tak, fordi I kigger med. Håber, jeg endnu en gang kan inspirere til et eller andet. Sådan her, og den er lige omkring. Jeg skærer også lige den næste. Så hvis jeg skal bruge en pose i den størrelse, så har jeg en klar, jeg kan bruge. Men jeg gør i princippet det samme. Og nu er jeg jo så lidt udfordret, fordi de her har jeg ikke nogen prøve liggende af. Men jeg starter ligesom med før. Eller det gør jeg faktisk ikke. Nu fjerner jeg det her baggrundsstykke, og så runder jeg kun det med mønstret på. Det er det første, jeg gør. Sådan. Og det samme gør jeg på den anden her. Runder kun det, der er printet motivet på, kan jeg eventuelt klippe det til, hvis der skulle være for stort et stykke plastik omkring. Og det er også det, jeg kan finde på at gøre med mine stempler, det er at skille dem op. Så nu har jeg de her to elementer, som jeg jo selvfølgelig skal have her på. Men jeg skal lige over og finde noget acetat. Og der går jeg bare over og finder min blandingspakke her med acetat, for jeg skal finde et stykke, som er mindre end denne her lomme, jeg skal have det ned i. Sådan. Det kunne godt være denne her. Den skal bare trimmes lidt. Så det jeg gør, jeg skærer det her stykke ned. Tager lige lidt på begge leder, og jeg ved selvfølgelig, at det passer her. For ellers har jeg ikke skåret på det. Så runder jeg også hjørnerne på det her. Det jeg laver i dag, det er, at jeg laver opbevaring til mine kalenderting og viser, hvordan jeg gør. Fordi nogen er måske inspireret til at sige, at jeg gemmer det hele i en pakke. Men det gør jeg ikke. Jeg splitter det op, hvor jeg skal bruge det. De her dele, der sad bag stemplerne, dem smider vi ud. Jeg har kigget efter dig fra Marianne Design, den lille... Nå, julerose. Ja, det skal jeg prøve at huske Astrid, fordi dem har jeg... pakket væk, eller det vil sige pakket væk fra mit skrivebord. Jeg vender tilbage, men det kan godt være, at det først bliver efter live, når jeg løber jeres kommentar igennem. Se, det jeg gør nu, det er, nu sætter jeg den her på. Ligesom før. Så skal jeg lige finde ud af, at de første stempler her, det var i hvert fald nummer 1. Det ved jeg. Så vi havde nummer 1. Og så havde vi en
Bladranke, bjæller, snemand, sommerfugl, stempel, snefnug. Det er nummer 6. Så det her, det er nummer 1 og nummer 6. Så dem tager jeg lige frem, og jeg skal jo ikke forveksle det med, at det her, det er ikke nummer 16. Så hvis jeg nu starter med at tage nummer 1 og sætter lim på, og så sætter jeg nummer 1 her, og så sætter jeg nummer 6 hernede. Sådan. Sådan. Jeg kigger lige. Så tager jeg en stempelflos. Og det her, det bliver jo ikke perfekt. Og det er heller ikke så vigtigt. Det her, det er bare for ligesom, at jeg kan se, hvad er det, jeg har i denne her. Og det kan nogle gange være rart, at man kan se det fra forsiden. Så derfor, stempel på en stempelklods. Tag en eller anden farve. Det må gerne være en farve, som I tænker, den bruger jeg ikke så tit. Der er ingen grund til at bruge yndlingsfarverne til det her. Det er kun sådan et, noget til jer selv. Nu tog jeg bare en farve. Og så stempler I simpelthen lige et aftryk af den dej, I nu putter, eller de dejs, røvl, det hedder det ikke, stempler, I nu putter i her. Det skal ikke, jeg har fået sådan en pakke med servietter i, hvor når man tager en, så tager man 100 ud. Det er lidt frustrerende. Sådan. Så gør jeg, ligesom jeg altid har gjort, jeg sætter den her tilbage på mønstersiden. Så tager jeg mit andet stykke plastik her og sætter den på. Så nu får jeg samling på mine stempler, når jeg har stemplet den næste her. Så nu sidder de på et stykke samleplastik, selvom at de egentlig ikke hørte sammen. Men de hørte jo sammen i den kalender, de kom fra. Og ellers så kan jeg også finde på at lave en på et tidspunkt, hvor jeg siger, nu putter jeg alle mine stempler af denne her slags ned i en. Så laver jeg bare det her om og laver en større og inkorporerer, eller hvad det hedder, hvad det er for nogle designere, som jeg putter ned i denne her pose. Så nu har jeg egentlig lavet den næste. Så ned med mit omslag her, hvor jeg tydeligt kan se, hvad jeg har i. Jeg kan se, det er nummer 1, det er nummer 6. Og putter den her ned i med begge stempler på. Og i det er det jo en pose, så når jeg får trykket den flat, så bliver stemplerne i de fleste tilfælde der, hvor jeg har sat dem. Det vil sige, de løber ikke ned. Hvis stemplerne bliver for gamle, så kan de godt finde på at løbe ned. Men så er det måske også ved at være tid til, at vi skal af med dem, og vi skal have investeret i noget nyt. Jeg tager lige en lille tår her, og jeg sidder og bliver helt hæs. Så det var de første to. Og jeg har sikkert lavet alt for mange af de her. Men det var simpelthen bare lige for at få styr på det, jeg har gang i. Så har jeg nogle øjne, jeg har en kaktus, jeg har en fugl, og jeg har et hjerte. Og jeg kan lige så godt sige med det samme, kaktusen, den kommer jeg ikke til at bruge. Det var sjovt at lave den. Nu havde jeg den, og jeg har måske nogle andre stempler, hvor der er et eller andet i. Men jeg behøver ikke at have et stempel med en kaktus. Så det, jeg vil gøre her, det er, at jeg vil gå hen på min side her, og så vil jeg sige, stempel, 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 stempel. Kaktus, det er nummer 21. Så vil jeg gå over og finde den her nummer 21. Den er der. Og kan lige rive den fri igen. Så vil jeg, nu har jeg jo lavet nogle ekstra af dem her, så jeg tror faktisk, jeg vil putte den her ned i. Bare for at være flink. Så nu står der, det er Marianne Design. Jeg putter 21 ned også, hvis man er interesseret i at vide det. Og så putter jeg simpelthen stemplet ned i her. Og så ryger den her over i Susses bunke, at det er noget, enten så vil jeg sælge den, finde en eller anden, det ved jeg ikke, 2 kroner, et eller andet, sige den skal koste. Eller også så vil det bare være noget, som jeg siger er gratis. Eller hvis nogen køber noget andet af mig, så læg sådan en her ved og sige, du får lige en gave, jeg har fået, men jeg skal ikke bruge den til noget. Det kunne også være sådan nogen her, bare for at vise. Når man får sådan nogle af Tree Scoops, jeg synes, det er rigtig sødt.
jeg er bare ikke en stempelpige, til sådan noget, jamen så vil jeg give den her videre til en anden, og pyt med, der står gave til mig. Men der kunne være en anden, der synes, det er en sød lille ting at få. Så den ryger i samme pulje som det, jeg har her. Og så, så på et eller andet tidspunkt, så er der nogen, der kan få dem, eller vi kan lave et eller andet, hvor I kan byde ind, hvis der er nogen, der siger, det er lige til mig. Så kan man nøjes med at betale portoen, så er det fint for mig. De her øjne er jeg lidt i tvivl om. Og der er lidt i tvivl, om jeg vil gemme dem, så er det jo altid en god idé at gemme dem. Og sige, jeg prøver at beholde dem, og så ser vi, hvad der sker. Måske får jeg dem ikke brugt, men så kan jeg jo give dem videre. Lige nu har jeg dem. Lige nu har de været gratis forstået på den måde, jeg har betalt for dem. Så det er ikke en udgift. Hvis jeg så dem i en butik, så er det ikke sikkert, at jeg gik ned og købte dem. Men nu har jeg dem. Og måske får jeg brugt dem. Og måske, når jeg har en eller anden oprydning, siger jeg, at dem har jeg aldrig brugt, så nu smider jeg dem i kassen til nogle andre. Så jeg laver jo selvfølgelig bare lige den her med og siger, dem vil jeg selvfølgelig gerne gemme. Vi skal have dem ned i en pose. Det kunne godt være samme pose, de kom fra. Så jeg skal lige have lavet en lille seddel på her, så vi kan finde ud af, er det fra kalenderen. Og så skal jeg finde øjne og mund. Det er nummer 12. Se, bare for det. Ej, jeg bruger stadig dem her. Nu sætter vi en nummer 12. Og det sætter altså bare oven i billedet. Det kan jeg jo sagtens her. For der er kun én nede i, så jeg behøver ikke at pege på, hvor nummer 12 hører til. Den bliver sat på her. Ups. Og det her, det er ikke noget skønhedsprojekt. Det er bare for, at jeg har styr på det. Og fordi, at jeg nu ved, at der er flere af jer, der spørger, indtil hvor har du tingene fra? Og det er jo, jeg prøver jo at indfri svaret så godt jeg kan, men da det ikke er noget, jeg går synderlig meget op i, så er det heller ikke noget, at jeg har super meget styr på. Se, nu laver jeg lige sådan et lille opsæt her af nogle øjne, og nogle flere øjne, og en mund, og nogle øjne. Der, og en mund. Og så laver jeg lige sådan en, passer det? Ikke helt. Det her skal lige ændres lidt. Sådan. Og så stempler jeg det hele på én gang. For igen, det er ikke et skønhedsprojekt. Det er kun en opbevaringsting. Så lidt farve på det her. Og så laver jeg et tryk af dem. Der er også nogle enkelte dies, hvor jeg ikke sidder og gør det her på. Det er, hvis de har en flot forside, hvor man kan se, hvad det er, man har i. Så er det ikke nødvendigvis, jeg gør det. Men lige i det her tilfælde har vi jo ikke en original. Så derfor må jeg skabe min egen original. Og hvis det går rigtig stærkt, så ligger de altså bare i en pose. Hov, den forkerte side at sætte dem på. Så ligger de bare i posen. Og så må man vende den om for at se, hvad er det egentlig, der er i. Så. Det kan også være den måde, jeg gør det på. Og så på et eller andet tidspunkt bliver jeg irriteret over, at jeg ikke har billedet, og så bliver jeg nødt til at gøre det her alligevel. Så nummer 12 bliver indtil videre gemt, så må vi se, om jeg glemmer at bruge den. Men der er så mange af alle de der dyre figurer og sådan noget, som har sådan et lille sort øje, og nogle gange synes jeg, det kunne være fedt at lave rigtige øje. Og jeg kunne klippe ud, jo, jeg kunne dele denne her i to, eller denne her i to, eller denne her i to, så kan man bruge dem enkeltvis. Så har jeg en lille fugl. Den synes jeg også er meget sød, men jeg ved også med mig selv, da jeg ikke stempler, så kommer jeg ikke til at bruge den her lille fugl. Så nu finder vi lige en fugl, stempel og dig. Den hedder nummer 17. Så jeg finder nummer 17, tager en ny pose, gør nøjagtigt det samme, som jeg gjorde før, putter det ned i her. Så ved man, det er fra kalenderen, og hvad det er for en kalender. Og så putter jeg det her ned i, og så er der en anden, der kan få glæde af det.
Så det rører også lige ud til siden. Det var her, jeg havde sat dem. Sådan. Så er der det her hjerte. Jeg synes faktisk, det er meget fedt til at lave noget krimskrams på en baggrund. Men jeg sidder også nogle gange og tænker lidt, jamen Sus, husker du at bruge det? Der har jeg så noget, jeg kalder mønster. Og jeg tænker måske, hvis jeg lægger den her ned til mønster, så kan det være, at jeg kommer til at bruge den, når jeg nu laver nogle baggrunde. Så lige nu ryger den i, Sus hun gemmer den i håbet om, at hun får den brugt. Så derfor runder jeg mine hjørner, så det bliver, som jeg gerne vil have det. Og så skal jeg have fundet en pose. Det bliver samme størrelse. Jeg skal lige have skåret igen et stykke til her. Nu kan jeg jo ikke huske bredden på den her. Så jeg kommer lige frem til en bredde og en højde. Den er der. Og da det nu en, jeg gemmer selv, så laver jeg den her indpakning færdig. Det vil sige, at vi skal have en forside på her. Og der vælger jeg de små, fordi jeg skulle gerne kunne stemple. Mit motiv skulle gerne kunne komme på. Og ellers må jeg stemple lidt oven på den her. Jeg kunne godt lave dem endnu mindre. Men så kan jeg ikke læse, at der står 21 på, og det er det, jeg synes, der er lidt vigtigt. Så skal jeg lige finde den, der hedder hjertestempel. Det er nummer 8. Så vi giver den lige et 8-tal på. Sådan der. Og så skal jeg ligesom før, så skal vi lige have lavet et stempel på denne her. Så jeg har et lille billede af, hvad det er, jeg har i. Sådan. Og jeg sætter lige dem her sammen igen. Og ned i en lomme. Og mit stempel ned. Sådan der. Så det var også en gemme. Så er vi over i alt det her, der hedder dig. Og bladet er en del af dig. Nu skal jeg så tænke temaer, eller hvordan kommer jeg til at bruge de her ting. Og den måde, jeg gør det, det er allerførst, så kigger jeg lige og siger, er der noget, der sådan har noget bestemt tema. Jamen man kunne sige, at det her det er jul eller vinter. Det her kunne man også sige er jul. Ellers er der egentlig ikke noget af det her, der sådan for mig siger jul. Den her måske også lidt vinter. Når jeg så sidder og kigger på den her stjerne, så var den der fint nok. Og hvis man ikke lige kan huske, hvordan den så ud, så kan jeg jo lige gå herhen og sige, at den var der sød. Men jeg har så mange andre stjerner ting. Det var den, vi lavede denne her af. Så jeg tror i bund og grund ikke, jeg kommer til at bruge den. Og derfor er der ingen grund til, at den ryger ind i min egen samling. Og så kan man selvfølgelig sige, at Sus, du sagde, at du synes, det var nogle fede ting. Det synes jeg også. Men jeg bliver også bare nødt til at kigge på, hvad jeg har i forvejen. Og det er også derfor, jeg nogle gange synes, det er svært at hoppe på de der store, dyre advents- og julekalendere, som bliver lavet herhjemme. Og det er simpelthen fordi, jeg vil blive lidt skuffet, hvis jeg fik nogle ret enkle rammer, eller hjertedejs, eller noget andet. For det har jeg en halv million af, og jeg behøver ikke at få nogle nye. Men lige det, man får det, er det jo en spændende ting at få, og den er helt klart anvendelig. Jeg har bare mange andre, som jeg bedre kan lide, og som altid vil være dem, jeg vælger, hvis jeg skal bruge et snifnuk.
Så derfor ryger den også videre. Jeg kan selvfølgelig også godt sidde og overveje, at der er noget af det her, som børn synes er fede. Og det kunne jo godt være, at de her små stempler, at man ikke skulle give dem væk, og så sige, jeg har nogle børn, der godt kan lide at stemple, så kan de stemple med dem, og så bliver jeg ikke ked af, at de får ødelagt det. Det kan man jo gøre op med sig selv. Så jeg blev i hvert fald enig om, at stjernen skal jeg ikke gemme. Det her sejl, altså denne her, den er meget sjov, den er meget sød, men jeg ved også med mig selv, jeg kommer ikke til at bruge den her. Den er for enkel til mig. Hvis jeg skulle have et sejl, så ville jeg have, at det skulle kunne noget mere. Men for nogen, så er det jo lige det, de tænker, det er perfekt til mig. Derfor. Så må sejlet også ryge i genbrugsbunken. Sejl, den hedder nummer 16. Så jeg finder lige nummer 16 her. Og jeg synes stadigvæk, at det har været pengene værd at købe den her kalender. Også selvom, at der er nogle ting, jeg nu vælger at sige, at de skal ikke blive boende hos mig. Så jeg håber ikke, at der er nogen, der tænker, at Sus, hun ligesom har været utilfreds. Fordi det har jeg bestemt ikke været. Så det her, det er blad. Det er natur, eller blade, eller hus og have kunne være et tema, man havde det i. Det her, det var en, gren, ranke, efeu, tror jeg det hedder. Det her, det var nogle, rønnebær. Altså også en form for blomst, eller gren, eller blad. Så det tænker jeg lidt, det her, det er sådan lidt samme kategori for mig. Så er der noget kirsebær. Det er jo også noget bær, lidt ligesom de her er. Men når jeg tænker rønnebær og snebær og hvad det var, vi kaldte dem, så tænker jeg ikke spisebær. Og det kan godt være, at man kan det. Det har jeg ikke forstand på. Men kirsebær, det er mad for mig. Så den her, den vil ryge i noget mad. Ikke? Og det her, det er blade og grene. Og der har jeg så sådan nogle æsker her. Jeg løber lige igen. Så kan vi lige tage en, jeg har, som hedder... Bum, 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 hvor er du henne? Der. Den hedder... Han hedder Blade og Grene Dice. Og der vil jeg putte her i, og nu ved jeg godt, der er et stempel med, men hvis jeg skal lave noget med blade og grene, så vil jeg gå i den her. Og da den her har en dej med, der passer til stemplet, så vil jeg gå herhen. Og måske har jeg nogle andre blade, hvor der ikke var et stempel med, hvor jeg kan bruge det her stempelmønster til de andre blade til at give dem lidt liv. Så det her, det vil klart ryge i den, der hedder blade og grene hos mig. Og den, der er mærket af, at det er stempler. Så kan man jo gøre op med sig selv, og man synes, det her skal have hver sin opbevaring. Men det synes jeg faktisk ikke. Jeg vil gerne lægge dem sammen, fordi de netop kom fra en fælles enhed, en kalender. Så det, jeg vælger at gøre her, det er, at jeg skal have plads til dem alle sammen hernede. Men de her fylder jo ikke så meget. Men hvis jeg gerne vil have et eksempel af alle tingene nede i min pose, så skal jeg finde en pose, der passer i størrelsen til det. Og der skal vi faktisk bare ned i denne her størrelse, tænker jeg. Og det er jo den, vi havde skåret til i forvejen. Jeg gør så det samme her. Jeg sætter en lille... Hvor var den her? Det er nemmere. Jeg sætter en lille ting på her. Vi skal finde ud af, hvilke nummer de har. Bladrankedejen, det var nummer 2. Sådan. Så har vi et bladdej og stempel. Det var denne her. Den hedder nummer 13. Den har vi her. Og rønnebær og snebær. Det hedder nummer 14. Så er vi ved at løbe tør for et taller, tror jeg. Sådan. Det er ikke 41, bare rolig. Jeg er helt med. Jeg skal nok vælge det rigtige. Så nu skal jeg bare have
lavet eksempler, og man kan jo sige, at jeg har allerede nogle blade. Og der er et af de her blade, som jeg ikke sådan var helt vild med, det var den der faktisk. Så det blade vil jeg bruge. Så har jeg de her rønnebær, snebær, dem tror jeg faktisk, jeg vil bruge begge to, fordi så ved jeg, hvad det er. Så det er egentlig bare den, ja, den havde jeg også. Den her har jeg også skåret en af. Så jeg har faktisk de elementer, jeg skal have på her. Jeg skal bare have det placeret, så jeg ligesom kan få mine numre på. Så jeg starter med at sætte mine die cuts på et eller andet sted. Bare så vi lige kan få pyntet op her. Og det var jo nummer 2. Den. Og så havde vi nummer 13, det var det her blad. Den putter vi herned. Og så skal jeg selvfølgelig have sat nummer 13 på. Et eller andet sted, hvor jeg nu synes. Den kommer til at være der. Sådan. Og det sidste, det er mit rønnebær snebær her. Og det kommer jeg til at skrive, fordi ellers så kan jeg ikke huske det. Så nu sætter vi lige de her på først. Og ellers så kunne jeg godt finde på at sidde og google sådan noget her, for ligesom at få en idé om, hvad hedder det her egentlig. Og det kan også godt være, at der er andre bær, der minder om dem. Men det er meget rart lige at have lidt hjælp, hvis man ikke er så super stærk i, hvad er det egentlig det her. Og der synes jeg, at billederne er gode til ligesom at få mig til at huske på, hvad er det for noget, jeg har her i. Sådan. Og så vil jeg simpelthen nu tage en lille tusch. Og så vil jeg her skrive rønnebær. Og snebær. Så kan jeg smide min seddel ud, som skulle minde mig om, hvad de hed. Og så står det nu her, noteret hernede. Og jeg kan putte det her i en pose. Sådan. Og i det her tilfælde, der har jeg jo både dej og et stempel. Jeg skal lige huske at runde de her hjørner og... Man fortryder, hvis man ikke får det gjort, fordi så prikker man simpelthen på sigt hul i poserne. Så jo før man får husket at runde det her, på en eller anden måde, man kan også bare klippe det i hånden. Nu har jeg bare denne her til at runde med, så derfor bruger jeg den. Men så putter jeg simpelthen bare stemplet ned, og så putter jeg min dies ned, og hvis jeg husker det, så putter jeg altid skære siden indad, fordi så holder min pose i længst tid. Og nu ligger de jo hernede og rasler rundt, så derfor kan jeg ikke se, hvad det er. Og det er derfor, det er en god idé lige at have motiverne herude, når man skal vælge, hvad det er for noget, man skal arbejde med. Så kan jeg sidde og sortere i dem her og sige, ah, det her der er 5 forskellige blade, så tager jeg de pakker ud, der indeholder blade. Så har vi noget, det her var noget mad. Det her, det er et dyr. Det kan vi godt blive enige om. Det her det er et lille fuglehus, og da det er et fuglehus, så vil jeg helt klart lægge det sammen med dyr. Og jeg kunne i princippet godt finde på at lægge dem over i min pakke med de her små fugle, som er Mariannefugle. Fordi de passede faktisk rigtig godt til det der fuglehus, så jeg ligesom husker, at de hænger sammen. Men jeg kan også gøre noget andet, fordi jeg kan også sætte en fugl ned i den lomme, hvor jeg sætter fuglehuset i, og sætte en reference til, at det er en Mariannedej. Jeg skal lige have en pose igen i lidt mindre størrelse. Det er nok dem, jeg kommer til at bruge mest, tror jeg. Og ingen spørger om noget. Og så kan jeg sige, at det er bare super, men I må gerne spørge. Så spørg endelig, hvis der er noget, I tænker
Hvad tænker du lige der, Sus? Eller I har idéer undervejs, når jeg sidder med det her, så kom gerne på banen. Jeg kan også lære noget. Som nævnt tidligere, jeg er overhovedet ikke ekspert i noget af det her. Det er bare mine tanker og idéer, og det, der fungerer for mig. Sådan. Og jeg bliver simpelthen enig om, at nu laver jeg mine dyr, og jeg samler dem, fordi de kommer fra samme projekt. Hvis det nu var sådan, at jeg ville have den her ned i en lomme, hvor jeg havde en masse andre sommerfugle, det kunne jeg også gøre. Så ville jeg jo ikke samle den her, så ville den ryge derover, og så på en eller anden måde ville jeg skulle vise, at det er en sommerfugl. De her to har jeg ikke nogen die-cuts af, så det skal jeg lige finde ud af. Men jeg skal først lige finde ud af, hvornår de er. Stempler, bjæller, sommerfugldej, det var nummer 5. Har vi nummer 5, det har vi der. Og fuglehusdej, det var nummer 11. Har jeg stadigvæk 2 ettaller, det har jeg. Det var jeg heldig. Sådan. Skal jeg lige se, jeg tror jeg brugte de fuglehus, jeg havde lavet, men vi kigger lige. Det her, det er lanterner alle sammen. Ingen fuglehuse. Nej. Så må jeg lige skære nogle fuglehus. Eller ikke nogen, bare et fuglehus. Og en sommerfugl. Og der finder man jo bare et eller andet restekarton, man har. Som man kan bruge til det. Jeg skal lige finde noget rest, der er stort nok. Hvor har vi her? Ej, de er for små alle sammen. Den er også for lille. For lille, for lille, for lille. Der var en her. En rest her. Og så skulle vi også have en rest til et fuglehus. Hvad har vi ellers? Der er en her. Der var mange. De røg på gulvet. Sådan. Så skal vi lige hurtigt have skåret en af hver af dem her. Tak og i lige måde. Du laver også modeller, Anita. Er du så en af dem, der lægger dem i sådan et ligesom modelkatalog? Fordi det har jeg nemlig også haft gjort. Og jeg kiggede aldrig i den der bog, jeg havde til det. Eller mappe, jeg havde til det. Det kom simpelthen til at fylde så meget. Det gode ved de her poser er faktisk også, og det kunne jeg jo også faktisk lige gøre her. Det skal jeg lige vise jer. Se, nu har jeg jo lige den her, hvor jeg har blad, og jeg har den der ranke i. Så kan jeg så godt finde på at sige, eller ikke sige, det er noget frøvl, at jeg skal sige, når jeg gør noget. Her har jeg skåret nogle ekstra blade, og nogle ekstra ranke. Gud, der var et fuglehus. Og så putte det her ned, så ligger det der. Så hvis jeg tager denne her med, så har jeg måske lige det, jeg skal bruge til et projekt, så jeg ikke nødvendigvis behøver at lave det hver gang. Men jeg kan også godt finde på at lægge de her dele op i min æsker. Det kunne jeg selvfølgelig gøre, fordi det her det er noget, jeg bruger meget. Og når jeg bruger det meget til, når vi går online, så vil jeg helt klart have det her i det, der hedder blade og grene. Så jeg finder lige en æske. Den her hedder blad og grene. Og der vil jeg så tage de her og putte ned i. Og så lægger de her til et eller andet projekt, hvor jeg skal finde noget hurtigt blade og grene. Så der er alle mulige rester og prøver og ting, som jeg har fået i en eller anden kreativ pakke. Som jeg tænker, det kan man måske også godt bruge på et eller andet projekt, og nogle gange rydder jeg op i det, og så ryger det i en børnekasse eller en kasse ned til genbrug, så de kan lægge det i deres krægerhjørne, eller vores kulturhus kan bruge det til deres kreative arrangementer. Men lige nu, der laver vi bare nogle eksempler her og sætter på, og jeg skal lige huske, at denne her jo også havde embossing.
Så det skal jeg jo selvfølgelig lige have tegnet op også. Der var også en i bunden. Og så er det altid en god idé at lige give det lidt sværte, og det bestemmer man jo helt selv, hvordan man vil. Men de her embossing ting, de har jo tendens til, hvis det er noget, man har i længere tid. Hov, det blev ikke så godt det her, men pyt med det. Så forsvinder de her embossing linjer, og nu jeg har sværtet dem, så bliver de lidt tydeligere. Og som I kan se her, jeg går jo ikke op i, at det skal være nødvendigvis flot og alt muligt andet. Der er nogle ting, jeg gør mig lidt mere umage med, og det har noget at gøre med, hvis det er en idé til, hvordan jeg skal farvelægge noget, eller hvordan man samler det i lag til lag, så er det jo lidt vigtigt, at jeg bruger de rigtige lag til lag. Så billedet ligesom giver mening. Men ellers så vil jeg jo bare sætte dem her på. Og hvordan de sidder, har jeg jo lidt lige meget. For jeg kan jo sætte nummeret præcis, hvor jeg ønsker, det skal være. Sådan. Og sommerfuglen, det var nummer 5. Så vi sætter nummer 5 her ned til sommerfuglen. Ups. Og nummer 11, det var vores fuglehus. Hvis der er nogen, der er interesseret i det her billede, og måske ikke er lige så færm til at gå ind på et billede og sætte årstal på og sådan noget. Altså jeg ved ikke, om man må eller ikke må, men jeg har lavet et billede, hvor jeg har skrevet nummer 11 i, som jeg kan uploade i mine filer. Og jeg har lavet et PDF-dokument, hvor jeg har lavet en side med de små størrelser, hvor der er 24 motiver på et ark, man kan printe ud. Hvis man så selv henter billedet, så kan man typisk i sine printerindstillinger gå ind og vælge, at man gerne vil have 9 elementer på en side, så vil den selv tilpasse det i størrelse. Så godt den nu kan, fordi det er jo et billede, jeg har hentet i en bestemt størrelse, så hvis man skal lære det meget op, kan det være, at det bliver utydeligt. Så det skal I selv lige afprøve. Super, det har jeg læst. Det skal jeg nok finde ud af. Det bliver, når jeg har gang i min computer, fordi det skal foregå derovre. Skulle jeg også lige have den her lille fugl på, selvom at den ikke er en del af pakken. Og så laver jeg typisk sådan et lille skriv for mig selv, hvor jeg lige skriver, at det her, det er en anden dej, har jeg skrevet. Så den hører ikke til her, men jeg ved, jeg har nogle små fugle, hvis jeg nu skulle blive så gammel, at jeg ikke kan huske, hvad jeg har. Vi giver alderen skylden for, at vi kommer til at købe dobbelt, ikke? Så lægger vi de to dejes her ned. Og eventuelt det her lille fuglehus, jeg havde ekstra. Så er det samlet. Og det her, det er for mig et tema, der hedder dyr. Så den vil ryge i min dyrekasse. Så har vi en madting. Og så har vi det her lille søde alpehus. Jeg kan godt lide huse. Og den her, tænker jeg, den kan man måske trimme lidt på, så den bliver mere anvendelig i anden situation, men den vil jeg vil gemme den i det, der hedder hus og have. Så derfor kan jeg sagtens bruge denne her også. Så jeg skærer lige lidt af dem her. Det kan være, at jeg bare skal skære alle dem, der kan være, fordi jeg skal jo have nogle eksempler her. Sådan. Eller noget at kan ligge i mine poser, og farven er underordnet for mig i det her. Det vigtige er, at jeg kan se, hvad det er, jeg har her. Så vi kører lige dem her ud. Og jeg kunne sagtens lave det i sort, for jeg har masser af sort. Men jeg synes bare nogle gange, at det er godt at lave noget i andre farver, ellers så bliver det hele så sort. Så nu har jeg i hvert fald lige klargjort de der. Vi kan også ved hvad, jeg finder lige noget af det der rev på gulvet. De her røde strips, så kan jeg lige lave dem alle sammen. Sådan, og den sidste, se om den ikke også kan være der. Så har jeg skåret det, der skal skæres.
tager. Der er den. Hvilken dej jeg har brugt til tallene, det skal jeg vise lige om lidt, fordi den har jeg lige i nærheden. Så det kan jeg godt vise. Det er, hvis jeg ikke har fået arkiveret dig, den er her, den er bare væltet. Det er en Dixiecraft dej. Og jeg skal lige tænke, nej, det er det hele, der var i en. Jo, det var det. Så der er store bogstaver. Den fås også i et sæt med små bogstaver. Men der er store bogstaver i, og så er der tal. Og tallene, de ligger så på sådan nogle lange plader her. Skal jeg lige se, om jeg kan få dem ud, dem med tal på. Sådan her, med lidt bogstaver og lidt specielt tegn, og så er der tal på de her to plader. Så det er en Dixiecraft, og den hedder MD30 og et 7-tal, og jeg ved ikke, om man kan få den mere, fordi mange af de her ting har jeg jo haft i mange, mange år. Sådan føles det i hvert fald selv, at tiden går, så det må være mange år, jeg har haft tingene i. Så vi tager lige denne her kirsebær og laver lige embossing i den. Tager lige en større kugle. Det er lidt nemmere, når det er store flader, der skal embosses. Eller, hvad hedder det? Jo, det hedder det jo. Præs. Er vel det mere rigtige ord. Sådan. Hov, der var også nogle små cirkler der. Dem vil vi også have med. Og som jeg sagde engang tidligere, man kunne også sværte direkte, imens at det her sidder nede i her. Så kan man køre en sværte ovenpå, og så får den markeringer af det, man har. Men da det her ikke er noget skønhedsprojekt, så er det altså lige så nemt for mig at bare lave sådan en hurtig her. Og det er ikke sikkert, at det altid får det helt ud af det, jeg vil. Men det betyder i hvert fald, at jeg kan se, at der er noget embossing på den her. Den der blev ikke super god, må jeg indrømme. Men så skal jeg jo lave en her, som er mit kirsebær, som er min vi laver mad ting. Jeg har noget, der hedder mad og drikke tema. Så der vil min kirsebær klart ryge over i den kategori. Så skal vi lige se, hvad nummer mit kirsebær her har. Det har jeg ikke lige fået styr på. Så jeg tager lige min seddel og siger kirsebær, dig. Det var en af de sidste. Det var nummer 23. Kan jeg lave en 23? 2, 3, det kan jeg godt. Ellers så må jeg over i min klisternummer. Det kunne være, at jeg også bare skulle have brugt dem, fordi dem bruger jeg stort set aldrig. Så. 2 og 3. Sådan. Den sidder slet ikke fast. Det skal den. Og ned i en lille pose. Og så røg den af igen. Der var ikke nok lim på. Vi må prøve igen. Og den slipper en gang til. Det er fordi, jeg er for hurtig til at få den her ned. Jeg bliver nødt til at folde papiret lidt til. Den var også blevet lidt for kort, men pyt med det. Og ned med min kirsebærdej. Så har vi videre her. Så nu tager denne her. Den vil jeg klar bruge i noget, jeg har, der hedder, skal jeg lige tænke mig om, den hedder skole og kontor. Det er alle ting, som er oplagt at bruge i en kalender, eller hvis man skal lave noget til skole eller kontor, eller det kunne også være, er der faktisk også i den kategori, tror jeg. Så hvis man har nogle malersæt eller andet, man gerne vil gemme, så er det også i den, man finder noget i. Se, nu skærer jeg lige her, og så kommer jeg lige til at tænke, at jeg har faktisk skåret nogle af dem her i forvejen.
Men jeg skærer lige nogen igen. For der ligger faktisk nogen skåret lige her ved siden af mig. Se lige her. hvor går det godt nogle gange. Mente også, at jeg havde nogen, men jeg glemte alt om det her i hærdigheden i at komme i gang med at få lavet noget. Så væk med den. Og denne her. Nå, den er umulig at opdrive. Ja, der findes mange af alle sådan nogle taldeje. Man skal jo bare gå ind og læse specifikationen på, hvor store er de her tal og bogstaver. Så går man ikke helt galt i byen, og hvis man er i tvivl, så gør man ligesom mig, så sidder man med en lineal ved siden af og markerer op med fingrene, hvor stort er det så. Så man simpelthen får en idé om, hvor vi er henne. Taleboble, den hedder nummer 20. Har jeg et 0 og et 2? Det har jeg. Så sætter vi lige den på. Og skriver nummer 20. Sådan. Nummer 20. Og ned med den. Så jeg kan godt se, at vi nærmer os afslutning her. Eller lige så stille kommer vi i mål. Så er der den her fede låge. Altså den kunne jeg rigtig godt lide. Og umiddelbart så ville man tænke, at det er sådan en juleting. Fordi man kan lave en låge, men vi kan jo lave alle mulige projekter, hvor vi simpelthen har den her låge i. Og for mig så er det ikke kun en låge, det er også en ramme. Og rammer, det er denne her også. Kan vi lige prikke den ud her. Skal lige finde der. Det her det er jo også en ramme. Og den her ramme, der er det vigtigt for mig at få vist, at den består af to dele. Og det er simpelthen fordi, først så jeg det her som et helt frimærke. Men det er jo kun rammen af frimærket, den her er. Så det her, det er rammer for mig. Denne her, der er nogen, der vil sige, det er en juleklokke. Julekugle, det var det, det hed. Det er det også. Men det er faktisk også noget andet. Det er faktisk også en tag. Så det her, det vil ryge i min kasse, jeg har, der hedder tags, eller tag. Og så vil jeg gemme den der, og så kan det være, at jeg kommer i tanke om den, og skal lave noget i min julekugle. Og ellers så går det også meget godt, hvis jeg ikke får gjort det. Se, nu klipper jeg lige dem her ud i hånden, for jeg har ikke skåret flere på maskine. Men det her, det er størrelserne for dem med 24, hvor jeg simpelthen har lavet, lavet et ark, man kan printe ud. Det andet, det er et billede, man selv må skrive ud. Altså den, der er nummeret større. Den må I selv skrive ud til den størrelse, I skal bruge det i. Nu kan jeg lige klippe lidt af dem her. Jeg skal lige bruge lidt flere, fordi jeg skal i hvert fald bruge to mere. Og igen, det her det er jo ikke noget skønhedsprojekt. Ups. Og sådan. Og denne her. Og så skal vi have lidt af længden af den her. Sådan. Så den sætter vi på her. Oh. Og så skal vi lige finde ud af den her julekugle. Tror jeg faktisk, jeg har skrevet, hvad den hed. Julekugle. Tag dig. Det er nummer 7. Det havde jeg så med os et nummer. Jeg er måske heldig, det går op. Nu må vi se. Den sætter vi her. Og så sætter vi den her kugle på. Sådan. Den blev lidt skæv den her, men det går nok. Det er jo stadigvæk kun
en opbevaringsting. Det er ikke et afleveringsprojekt til nogen. Så ned med den. Sådan. Så de her rammer, dem bliver jeg nødt til at få op i en større, selvom de fylder ikke så meget. Men hvis jeg skal have det her på, så bliver jeg nødt til at få noget i noget større. Så nu kan jeg lige skære denne her. Og den anden vej her, så har vi en bredde der. Nå, hvordan har I så tænkt jer, at I vil opbevare jeres? Har I gjort jer tanker om det? Jer, der altså har denne her i hus. Er der nogen planer om, hvad I vil gøre, eller skulle I afvente, hvad jeg fandt på, eller var der noget, der allerede sådan var bestemt fra jeres side, hvad I ville? Det er der også lidt nysgerrig på. Denne her låge, den limer jeg kun på i rammen. Sådan her. Og så skal vi lige have denne her ramme på. Den sætter vi her. Og den her lille ting, der kom indvendig fra denne her, den sætter vi også lige på. Her. Og så gør jeg sådan en lille igen, at jeg simpelthen tegner denne her og viser, at den hører til herinde. Her der skriver jeg låge. Så med tiden vil den her falde ned, og så er det ikke sikkert, at jeg husker det en låge, så står det på. Så skal vi finde ud af, hvor hører de til. Vores frimærke, det var nummer 24. Det har jeg så ikke. Det var frimærket, og så hed den der låge. Låge, den hed nummer 9. Nummer 9 kan vi godt lave, så vi sætter lige nummer 9 på her. Den sætter vi ned på. Sådan. Og hvad var jeg sagde? Jeg sagde nummer 24. Nu gider jeg ikke skære nogle flere tal, fordi jeg faktisk også har det her. Det er sådan noget for Panduro, hvor der er nogle tal på. Og så tænker jeg, den bruger jeg yderst, yderst sjældent. Det er noget, min søster var meget god til. Det her er ikke. Så nu skriver vi 24 med dem her. Så får vi også brugt dem til noget. Så 24 og nummer 9 rører her i. Tak, Anita. Deler i poser og plastiklommer, ja. Man skal virkelig tænke lidt over, hvordan man vil bruge sådan nogle ting her, fordi ellers så ryger de bare i gemmeren, og så får vi dem aldrig brugt. Så er det bare en af mange. Og noget af det, som jeg gerne vil blive bedre til, I kan kalde det et af mine nytårsforsætter, det er det her med, at jeg skal altså bruge de ting, jeg har. Jeg skal lade være med at bare lade mig friste, og så ligger tingene i bund og grund bare i en skuffe. Og jeg skal lade være med at hoppe på, og jeg skal købe en hel masse hele tiden, fordi jeg skal lave et eller andet nyt fancy projekt. Jeg skal altså kigge i, hvad jeg har. Fordi det er rigtig dyrt, det her. Og den dag, hvor at jeg, gud noget at trøste, skulle komme frem til, at jeg ikke skal det her mere, så er det altså for rigtig, rigtig mange penge. Og man får ikke en brøkdel af det igen, og det er selvfølgelig heller ikke det, man gør det for. Men det ville jo være rart, at vi ligesom får bare hentet lidt hjem igen, hvis vi begyndte at sælge nogle af alle de her ting, eller fik lidt penge til at købe noget nyt. Så man skal tænke sig godt om.
Nå, det her hus, hvor kom det hen? Skal vi lige se, fordi det har jeg ikke. Alpehytte, det var nummer 18. Jeg har heller ikke nogen ettaller, så vi laver et nummer 18 igen. I sådan en lille her. Altså i forhold til, hvordan man opbevarer det, så det jeg startede med alt det her, så var der de der, og det er der stadigvæk sådan nogle små kufferter med nogle magnetsider i, hvor man satte sin deje på. Og så fortrød jeg nogle gange lidt, at når jeg havde valgt den løsning, så vidste jeg ikke, hvor min deje kom fra. Så skulle jeg sidde og skrive med en dymo, og det blev så omstændigt, og flyttede jeg rundt på nogle af tingene på magnetpladerne, så blev det også omstændigt. Så det var sådan, jeg synes, det blev lidt langhåret ind imellem. Og så tænkte jeg, hvad gør jeg så? Så tog jeg dem ud af kufferterne og satte dem i nogle IKEA-kasser. Så begyndte jeg at synes, at min deje ligesom faldt af. Hvad var det næste, jeg gjorde? Jamen det næste, jeg gjorde, det var så, at jeg tænkte, det kan jeg ikke have. Så købte jeg DVD-lommer og puttede magnetpladerne ned i, fordi hvis de så rører magnetpladen, så var de trods alt i en lomme, hvor jeg kunne finde dem igen. Men når jeg så skulle have noget med, og man ikke kan vælge, det kender I jo nok godt, ikke? Når man pakker til et eller andet kreativt, og man skal lave noget, og man finder ud af, at man har 20 hjerter, og nu skal jeg lave et bryllupskort, så tager man de 20 hjerter, og tager alle teksterne med bryllup, og alt muligt tager man med, fordi man skal jo ikke mangle noget. Men det blev så tungt, så tungt, så tungt, fordi vi vælger at putte det på magnetplader. Og derfor tænker jeg, at jeg bliver nødt til at gøre noget andet. Og når jeg går ud, så tager jeg altså ikke hele de der plastikæsker med. Jo, nogle gange gør jeg. Jeg skal også være ærlig. Jeg kan altså godt finde på at tage dem ud og putte dem over i en kasse, hvor jeg så har alle de temaer og ting, jeg skal bruge. Eller hvor jeg har siddet og valgt at sige, at jeg må tage to tillykketekster med, for ellers må jeg låne mig til nogen. Så vi skal også lære at begrænse os. Nu skriver jeg lige her, at dør kan åbnes. Så ved jeg det til næste gang, jeg får fat i den her, og den vil jeg gemme i et tema, der hedder hus og have. Sådan. Og ned med den. Og sådan. Så gør vi lige sådan her og fjerner lige de her ting, fordi det tænker jeg ikke, jeg kommer til at bruge så meget mere af nu. Tænker, at der ikke er så meget tilbage her. Fordi der er jo lige dem her. De her motiver. Og for mig er det måske ikke så vigtigt, at I hørte en del i Marianne julekalenderen. Og det er det så i den forbindelse, at jeg har lovet at slå noget op, så jeg kan nok ikke huske det, at det er fra Marianne julekalenderen. Så jeg kan jo putte det i en lomme, og bare lægge sådan en i her, og så lade være med at skrive, fra hvilken en love det hører til, fordi det er måske ikke så vigtigt. Men ligesom alt muligt andet, så bør jeg også kigge på det her og sige, at der er nogle af de her motiver, jeg tænker, dem kommer aldrig til at bruge til noget. Og det kan jeg ikke rigtig tage stilling til, fordi de er fede hver for sig. Men kan jeg lave et godt billede med en ugle på? Ja, hvis jeg skal lave et vinterkort her til nogen, der har fødselsdag her i januar og februar, og vi har masser af sne, så er det jo perfekt at lave et kort med en ugle på. Men jeg kunne også vende dem om, og så kunne jeg skrive Marianne på bagsiden med en blyant, så ved jeg det, og have dem liggende et sted, hvor jeg har dyre motiver, eller blomstermotiver, eller hvad jeg vil. Det er sådan, det ved jeg ikke helt endnu, så derfor så samler jeg alle dem her, og putter dem bare ned i en lidt større pose, end hvor jeg havde dem før, for så kan de bedre være der. Og lægger lige denne her ved, så hvis jeg skal lave Marianne-projekter, så kan jeg huske at referere, at det var til en del af kalenderen. Og det er simpelthen for dem, der ikke var med fra starten, så har jeg Margit Fønslev Jensen Larsen, kan I huske det, har oprettet en gruppe, der hedder Os med Marianne Design Julekalenderen. Og jeg ved ikke, om hun har tænkt sig at lukke den igen, eller det bliver sådan en, man kan bruge igen til næste år, eller hvad. Det bestemmer Margit.
Men jeg har i hvert fald været inde og skrevet på den, at hvis jeg laver projekter med dem her, så vil jeg prøve at se, om jeg kan huske at dele den inspiration, jeg laver. Fordi nu er det jo ikke jul mere. Lige om lidt, så pakker jeg alle mine juleting væk. Men derfor kan jeg jo godt bruge det her, der ikke er jul. Jeg kan sagtens lave projekter med blade og grene, som der er i den her. Eller et julebillede med den her lille alpehytte. Eller bruge den her tag, som jeg jo kalder den, selvom det er en julekugle, til et eller andet projekt. Lågen eller frimærket til et andet projekt. Brug talebobben i et layout, en kalender eller på et kort. Lave en kogebog, hvor at jeg synes, der skal nogle frugter på. Lave kort med sommerfugle og fuglehuse. Lave et eller andet mix media med stempelbaggrund. Stemple øjne, mund på mine dyr eller på min Mrs. Dicots. Lave et vinterbillede, hvor jeg laver noget baggrund med nogle fnug på. Og gemme ham her, snemanden, til jul, tænker jeg. Ham ved jeg ikke helt, om jeg kan få passet ind. Eller lave noget med nogle af de her motiver. Og så var der jo de her ting, som jeg ligesom siger, de går videre til nogle andre. Det er det lille Dicot snefnug, som jeg ikke kommer til at bruge. Det er det lille stempel med kaktus, den kommer jeg heller ikke til at bruge. Det er den lille søde fugl. Det tror jeg simpelthen ikke, jeg kommer til at bruge, for jeg er så dårlig til at lave stempelmotiver. Så derfor synes jeg, hvis der er nogen, der stempler, så skal de have lov til det. Kommer jeg ikke af med den, så vil den ryge over i en pulje for det, som børn og barnlige sjæle kan få lov til at sidde og boldre sig med. Og så har jeg jo både med, kaktusen og fuglene, stadigvæk nogle fugle fra noget af det, jeg sad og lavede. Og jeg kan jo nå at fortryde, hvis jeg ikke har foræret den videre til nogen, eller solgt den videre, hvis jeg synes, den skal koste noget, jamen så kan jeg jo nå at lave noget med den. Og den sidste, det er sejlet. Det tænker jeg heller ikke, jeg kommer til. Men for at det ser pænt ud for dem, som får dem her, så kan de se, at det kommer fra Marianne julekalenderen i 21. Og det var simpelthen fordi, jeg nu havde printet de her ark alligevel, og så passede de faktisk perfekt i de her små lommer. Så det tænker jeg, at det, der kommer til at ske med resterne fra min kalender, og ellers så ved jeg ikke, hvor meget lyset skinner ned i dem her, men ellers så kan jeg jo lige line dem op her. Og så er I jo velkommen til at spørge mig om noget, eller udfordre mig med noget, der er sådan lidt frit slag med, hvad vi skal fremadrettet. I morgen går jeg i live igen kl. 14, hvor vi laver et omslag til sådan en billig kalender som denne her. Det er ikke noget fancy, men det er et omslag med den der fine lukning, som vi lavede på vores notesbøger. Og jeg fortæller jer selvfølgelig målene på, hvordan jeg har lavet den her. Og så kan man jo arbejde videre med den, hvis man også vil have plads til et telefonregister i. Det har jeg ikke gjort i min, men det er ganske nemt at lave den videre til det. Og det giver lidt fif til, hvis der skulle være nogen, der har lyst til det. Jeg kan godt vise jer. Den er ikke færdig, men det vi kommer til at lave morgen. Jeg har ikke lavet den færdig, men det kommer til at se sådan her ud. Og jeg skal nok lave den fra bunden. Forsiden her. Med et eller andet tekst, eller hvad man nu synes, der kan stå kalender 22. Det kan være, at jeg får lavet det til i morgen, det ved jeg ikke. Og en bagside, og i det, man åbner den, så er der så en lomme til at stikke kalenderen i. Det er det eneste, der er i denne her. Jeg har ikke lavet noget over på den her side, og tænker heller ikke, at jeg gør det. Men den her lomme, man laver her, kan man jo også lave herover. Men det er det, vi skal lave i morgen, for dem, der har lyst til at kigge med der, og jeg skal selvfølgelig nok gemme min live, ligesom jeg plejer. Men ellers så vil jeg sige tak for nu, og så er næste step for mig, det er at begynde at pakke alle mine juleting væk, og så måske lege lidt videre med nogle af de her ting på en anden måde, end at gøre det til juletag, som jeg har gjort indtil videre.
Så jeg kigger lige. Du, om der er nogen, der har skrevet noget. Ja, Anita, når man starter, så prøver man sig jo bare frem og ser, hvad andre gør. Og man skal jo finde den løsning, som passer for en selv. Og alle de løsninger, jeg havde igennem for mig, de passede perfekt på det stadie, jeg var på, da jeg havde dem. Og nu er det det her, der fungerer for mig. Så, det er de sidste ord for mig. Tak for nu, og fortsat god dag, og nogen af os ses i morgen. Og ellers så hold øje med min kanal her, eller ikke kanalen, min gruppe, for hvornår jeg laver noget live igen. Jeg har masser af projekter, det er bare lige med at finde de der dage, det kan lade sig gøre på. For på den anden side af jul, så starter arbejdet på den anden side af nytår, starter arbejdet stille og roligt op igen. Dog ikke fra om mandagen, tirsdagen eller hvad det er. Jeg tror først, det er onsdag, torsdag, jeg begynder at arbejde. Så det kan være, der kommer lidt mere live der. Så hold øje med mig, så vender jeg tilbage, og vi ses. Hej hej!